Forståelse af procent, afsnit 2. Vi vil vise 109% ved at skravere kasserne nedenunder. 109%, det er det samme som 109 per cent. Man vil ikke bruge cent på dansk, og cent betyder 100, så man kan også skrive 109 per 100. Jeg rykker lige skærmen lidt her, så der er plads til det. 109 per 100. 109 per 100 betyder også det samme som at skrive 109 over 100 eller 109 hundreddele. Og altså det samme som 109%. I kasserne herovre, der kan I se, at der er en masse tern. Der er tegnet 10 gange 10 tern, som er det samme som 100 tern. Hvert tern er 1%. En kasse er derfor 100%. Hvis vi skraverer hele den ene kasse her, så har vi skraveret de første 100%. Men vi skulle skravere 109%. 100%, som vi lige har skraveret, er det samme som 100 over 100 eller 100 hundreddele. Altså det hele. Da vi gerne vil have 109%, er vi nødt til at have to kasser. Den første kasse er de første 100%, og i den næste kasse, over på den anden side, der kan vi nøjes med at skravere 9 ud af de 100, og altså 9%. Det gør vi her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9%. Når vi tager den ene kasse og lægger sammen med den anden kasse, altså 100 plus 9, så har vi 109%. Jeg håber, det giver en forståelse af, hvordan man skraverer 109%.